Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi et kig på 10 af de største pizzaer i verden. Netop, i dag skal vi snakke om en af de fleste menneskers yndlingsting her i verden, nemlig den fantastiske opfindelse kaldet pizzaen. De fleste kender nok det med, at man til tider bare har lyst til en rigtig slap af dag, hvor man bare ligger hjemme på sofaen eller måske i sengen, i sin pyjamas eller hvad end man nu ligger i. Og så magter man jo ikke lige, det gør man sgu ikke, man magter sgu ikke lige at lave mad. Så er det heldigt, at man bare lige kan ringe efter en pizza. Dog er de fleste pizzaer på den her liste lidt for store til en enkelt person. Men hey, hvis man nu er virkelig sulten, kan man sikkert godt klare den med et par venner. Men lad os da ikke spilde tiden, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over 10 af de største pizzaer i verden. På 10. pladsen har vi Pizza Casper's Teams udfordringspizza. Pizzaen kan fås i Fort Collins i Colorado, og når man køber den, følger der en udfordring med. Udfordringen er, at et team på 2 personer får en time til at spise hele pizzaen. Og hvis de klarer den, får de pizzaen gratis, samt de får et billede op af dem på deres Hall of Fame væg. Og selvfølgelig 30% rabat i et år hos dem. Pizzaen er 30 inches, hvilket svarer til 76,2 cm i diameter. Og den har en vægt på ca. 5,5 kg. Derfor har pizzaen også en pris på $47. På 9. pladsen er Emilio's med deres pizza på 34 inches, hvilket svarer til 86,36 cm i diameter. Hvilket uden tvivl er en stor pizza. Emilios Pizza befinder sig i Somers Point i New Jersey. Deres mest berømte og kendte pizza fås med pepperoni, pølser, svampe, grønt peber, løg og oliven. Deres store pizzas pris er imponerende billig og koster kun $22. På 8. pladsen er pizzeriaet Firehouse, der har hjemsted i Utah. De har en pizza på hele 36 inches, hvilket er omkring 91,44 cm i diameter. Samtidig har den en vægt på ca. 6,36 kg. De har især specialiseret sig selv i pulled pork pizzaer. Pizzaen er ligesom nummer 10 en udfordring, hvor man kan dele den med en ven, og man har en time til at spise det hele. Dertil har pizzaen en pris på $75. På 7. pladsen har vi Chiapas med deres 40 inches, hvilket svarer til 101,6 cm i diameter. Dette vil sige, at pizzaen har en diameter på over 1 meter. De serverer pizzaer i mange forskellige størrelser, men deres største er deres pizza på over 1 meter i diameter. Pizzaen har en slutpris på omkring $65. På 6. pladsen er Wendy Premier med deres pizza på 48 inches, hvilket er 121,92 cm i diameter. Ingen tvivl om, denne pizza er gigantisk og lidt mere end en 2-mands opgave. Derfor har Wendy Premier også lavet en udfordring kaldet Randy-udfordringen. Man kan deltage som et team på 3 eller et team på 5. Hvis man formår at spise det hele på 30 minutter, får et 3-mandsteam $1000, og et 5-mandsteam vil få $500. Så hvis man er frisk på sådan en udfordring, så skal man bare smide omkring $120 for pizzaen, og så er det ellers bare i gang med at spise. Held og lykke, siger jeg bare. På 5. pladsen har vi Big Mama and Papas med deres pizza på 54 inches gange 54 inches, eller 137,16 cm gange 137,16 cm. Denne pizza er et stort, gigantisk, firkantet monster, og den vejer omkring 22,73 kg. Denne pizza er ligesom mange af de andre selvfølgelig også en udfordring. Her får et team bestående af 7 mennesker hele 2 timer til at færdiggøre det her monster. Hvis de formår dette, vinder de $1000, og pizzaen skal de selvfølgelig ikke betale for. Pizzaen har en pris på $218, men hvis man virkelig har 6 gode venner og er lidt småsulten, hvorfor så ikke prøve denne udfordring? På 4. pladsen er Big Lou's Pizza på 62 inches, hvilket svarer til 157,48 cm i diameter. Denne pizza er den største pizza man kan bestille og købe fra en butik i Amerika. Og den har da i hvert fald også størrelsen til at fylde maverne på alle til en hel fest, eller en meget stor familiefest. Ja,
Det er i hvert fald en stor pizza. På tredjepladsen er der en pizza, der blev lavet i Iowa Falls, som havde en størrelse på 129 fod lang og 98,6 fod bred, hvilket er 39,3 meter lang og 30,1 meter bred. Så det er lige præcis det, man kalder en gigantisk pizza. Pizzaen blev lavet af en mand med navnet Bill Barr og hans assistentmanager og Pizza Ranch, og selvfølgelig en masse hjælpere. Lidt over 5.000 mennesker så dette ske, og pizzaen blev lavet tilbage i 2005. På anden pladsen har vi en pizza, der blev lavet i Norwood i Sydafrika tilbage i 1990. Pizzaen havde en imponerende størrelse på 122 fod, hvilket er 37,2 meter i diameter. Pizzaen havde en totalvægt på 12.193 kilo. Pizzaen havde rigeligt med tomatsauce, ost, svampe og en masse andet godt på sig, og blev lavet på en parkeringsplads. Dette var førhen den største pizza, der nogensinde er blevet lavet, men der er sidenhen kommet en ny førsteplads til. På førstepladsen har vi pizzaen Ottavia på 131 fod eller 39,9 meter i diameter. Denne pizza er blevet kåret til den største pizza, der nogensinde er blevet lavet. Det kan da heller ikke undre nogen, hvor den er blevet lavet henne. Pizzaen er nemlig blevet lavet af en gruppe italienske kokke. Dertil blev pizzaen også lavet i Rom den 13. december 2012. Derudover var pizzaen 100% glutenfri for at hjælpe med at sprede budskabet om det sunde liv ved at spise glutenfri mad. Så kom vi igennem hele listen over de 10 største pizzaer i verden. Var du imponeret over nogle af de her pizzaer? Eller kunne du måske godt tænke dig at prøve en af de her pizza-udfordringer? Og hvilken? Eller er du bare blevet lidt pizzasulten lige nu? Jeg ved i hvert fald, jeg er. Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videoidé til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers så må du gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen. Og glem nu ikke lige den lille klokke, hvis du gerne vil se flere af sådan nogle videoer her. Ellers så kan du også følge mig på diverse sociale medier som Snapchat, Instagram og Twitter. Links er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen.